Halløj, halløj, Svik her, og velkommen til endnu en omgang Bloxburg, hvor vi igen skal ud og se på noget. Og i dag, der er det hverken en havn eller en borg, men det er faktisk noget, det vi kørte forbi sidste gang, da det var, vi skulle ind og se borgen, nemlig det er et hotel, der er bygget ind i et bjerg, som Tobias har lavet. Og jeg glæder mig vildt meget til at se det, fordi det var også Tobias, der lavede det her Mona Lisa-hus, sammen med Tia og et eller andet, jeg kan ikke huske det, Tia et eller andet, som vi så for noget tid siden, måneds tid siden eller sådan noget, tror jeg. Så han er faktisk rimelig meget med ham, Tobias, der, men jeg glæder mig rigtig meget til at se det. Jeg synes, det så awesome sindssygt ud. Og lige nu, der tager jeg lige bad, fordi jeg var begyndt at lugte, fordi at jeg har løbet rundt og set en borg, og det var helt sindssygt meget lang tid, det tog. Jeg har det overhovedet ikke sjovt, tydeligvis. Det er nok fordi, at jeg lige har fjernet det sidste julepynt. Ja, jeg har lige fjernet det sidste julepynt, fordi at nu gad jeg simpelthen ikke at se det mere, så... Der var lige en pause mellem optagelserne. Jeg tager som sædvanligt og lige optager nogle afsnit i træk. Når jeg nu er herinde, så kan jeg lige godt få optaget noget, så jeg ikke skal minde mig selv om det at bruge noget tid hver weekend. Så lidt nemmere at gøre det lige sådan på en gang agtigt. Men hvis det er, at du har et hus, og du gerne vil have, at jeg skal tjekke det ud, eller hvad det nu er, du har bygget noget herinde, det behøver jo ikke at være et hus, det kan være en mulig andet, så er det, du skal huske, at du skal være inde på min Discord, og der er link i beskrivelsen til videoen, og når det så er, at jeg skal optage, så skriver jeg lige ud, jeg skal optage, hvem har noget, og jeg plejer som regel at gøre det dagen før, og så skal man bare være klar, når det er den eneste måde, man kan få sit hus, eller hvad det nu er, man har bygget, få det med i en video. Men anyways, venner, jeg tror, at vi har fået styr på vores moods. Yep, vi har det mega sjovt, og vi er rene. Og vi har ikke noget julepynt, og der er ild i kaminen inde på fjernsynet. Så skal vi ikke bare se at komme afsted, fordi jeg skal ud og køre igen. Så vi ses nede hos Tobias lige om et øjeblik. Okay, vi kommer kørende lige så stille og roligt, fordi vi skal lige nyde det udefra, fordi det, jeg synes, det ser sindssygt ud. Også med de der skyer der, der svæver. Det er virkelig, virkelig godt lavet. Det er total jule-vinterstemning, vinterlandskabsstemning, hedder det noget? Tia Tiger nummer 9 og Topsy-Wopsy noget. Tobias, vi skal ind her, og jeg ved ikke, om vi kan komme ind. Der åbner automatisk. Det er ligesom en ranch, det her. Det er mega fedt. Jeg skal lige over parkere ordene. Svig, du parkerer lige ordene her, ikke? Og jo, så er det en profparkering, næsten. Det er der ingen, der så, vi ikke holder helt inden for stregen. Halløj, Tobias! Ja. Altså, jeg vil sige, at det her, det, jeg ved ikke rigtig, det her, altså, jeg synes, at det ser mega fedt ud. Jamen, jeg starter med at sige, at det ser mega fedt ud, og jeg der kigger med derude, smager lige like-knappen, fordi I kan, uanset hvad, så kan I kun synes, det her ser fedt ud. Men jeg ved sådan, altså, jeg tænker, er det en forlystelsespark, eller er det et hotel, eller hvad er det her for noget? Men det er et hotel, ikke? Det er et hotel, ja. Men det ser vildt godt ud, altså. Yes, og så rummene inde i bjerget. Ja, rummene inde i bjerget. Hvad har vi herovre? Nå, vi skal jo se tingene jo. Der er stadigvæk lidt juletema, kan jeg se. Der er julemandens slæde der med Rudolf og de andre rensdyr. Så ja. Hvad har vi her? Visitor center. Okay, det er besøgscenter. Så det her, hvor man booker sit rum også. Ja. Ja, jeg booker lige et rum, tror jeg. Men prøv lige at se, hvor det er fedt. Er det Tia, der igen har været på spil herinde? Yes, jeg har også hjulpet med at dekorere det. Okay, fordi det er Tia. Tia, du skal hjælpe mig i mit hus med at få piftet det op. Fordi det er hun altså sindssygt god til. Hun er faktisk engelsk, så hun kan ikke dansk. Nej, men jeg kan godt engelsk. Tiger number 9, could you please pift up my room? Nej. Nå, så hun er engelsk. Ja, hun er ikke inde på min Discord, vel? Det tænker jeg ikke, hun er. Nej. Hun har ikke Discord. Nå, hun har slet ikke Discord. Okay, nej. Så er det lidt et problem. Så bliver det nok svært. Nå. Men hvor kender, er det sådan en, du kender i virkeligheden, eller hvad? Nej, jeg mødte hende her i Bloxburg. Du har mødt hende i Bloxburg? Okay, ja. det synes jeg er rigtig fedt. Altså, møder du... Er hun fra England eller USA, eller hvad? England. Hun er fra England. Så har du mødt en, som du har lært at kende og bygger sammen med inde i Bloxburg? I Bloxburg. Det synes jeg er ret cool. Det er en lidt sød historie. Skal vi gå ind og kigge på nogle af værelserne, eller hvad? Yes, så det her, det er rum nummer 1. Ja, det lagde jeg mærke til. Okay, så. Kan vi lige slukke for dig? Sådan der. Ja. Jeg hader ham. Jeg gider ikke ham. Han er så irriterende.
Så Et rummene på den her etage er sådan set det samme. Det er bare måske lidt forskelligt med sengene og sådan noget. Ja, men altså nogenlunde det samme, og det, sådan vil det også være på et rigtigt hotel, der har man jo heller ikke vidt forskellige værelser, i hvert fald ikke normalt. Og det, så det er okay, det er sådan lidt hobbitagtigt også, ikke? Altså det er inde i bjerget, så man går ind i Ja, rummet der. det var også Takkers idé. Det er okay, men det ser cool ud også med de her numre og sådan noget der. Vi tager lige og tjekker et mere ud her, og så er det det. Ja, der er det hele. Og igen, hun er altså virkelig, virkelig god til det her med at få pyntet op. Ja, så her har vi en En iglo. har vi en iglo. Ah, en iglo. Man kan ikke helt komme ind, man skal lige. Okay, man skal bokse lidt ind, eller hvad? Okay, det er jeg virkelig ikke god til. Hvordan kommer jeg ind? Du skal gå i first person og så kigge til siden og så Okay. squish. Jeg kan ikke komme Jeg ind! tror. Åh nej, julemanden! Julemanden sidder derinde, tror jeg. Julemanden Ja. sidder, jeg kan ikke komme ind og få mine pakker. Nej, nej, Nej. nej, nej. Okay, det magter jeg ikke. Det kan tage hele dagen for mig at komme ind. Men det er fed detalje. Ja. Igen, så kan jeg, så det er nok fordi det er kun de søde børn der kan komme igennem. Ja, det er nok ikke mig. Så er der lige lidt snebolde der. Ser det ud til, eller sten eller hvad. Det ser godt ud. Ja. Og så er der værelse nummer 3. Er der flere værelser den her vej eller hvad? Hvad skal vi? Skal Så vi skal bare op her, fordi at der er Okay. kun værelser Okay. rundt om. Ja. Så går vi Så op. har vi lige her. Okay. Ice skating and oh. Vink. Rink. Ja, den er lille en, fordi at de her koster sådan. Ja, de En af koster. de her blå ting, de koster sådan 7.000 og sådan noget. Ja, jeg ved godt, det er ret dyrt. Jeg kan ikke huske. Jeg kan faktisk ikke huske. Jeg har haft det på et hus, men det var måske mit gamle hus, det kan jeg ikke huske. Nå, hvad har vi så her? Der har vi rum nummer 15. Så har vi en andre slags rum her. Ja, det er lidt mere, det er lidt mindre, men det er stadigvæk cool. Ah, der er sindssygt mange detaljer, altså. Det er helt vildt. Jeg har slet ikke tænkt på, hvor lang tid I er om at lave det her. Ja, det tog lidt tid bare ved at bare kopiere rummene hver eneste. Og så skulle vi arbejde, når vi løb på tør penge, fordi jeg tænkte, de her rum koster 10.000 hver eller sådan noget. Ja, altså det er ikke så tit, at jeg sådan taber mælet lidt, når jeg ser noget, men jeg synes, der er et eller andet over det her. Jeg er mega fan af det her. Det er sådan. Så har jeg sådan en idé. Nu er det koldt herinde, så er det, at de ikke bare skal spise udenfor, så er det, at man lige kan komme ind i sådan Nå, så kan man lige. en Ah, spis. nice. Og Cool. så her har vi restauranten. Her. Og der er varm kakao og hotdogs og pandekager og tacos og hamburgers og pizza. Så der bestiller man lige maden her, og så hvor bliver den lavet henne? Så laver den herinde i køkkenet. Nå, okay, og så går man herind og henter. Okay, der er et lille køkken, der lige kan lave det der. Cool nok. En ovn, det der. Ja. Det var godt nok noget af en ovn i øvrigt. Ja. Slap dog helt af. Det er da en ny ovn. Eller nyere i hvert fald. Jeg spiller det jo ikke. Det er jo ikke. Jeg bygger ikke så meget selv, så jeg har ikke altid så meget styr på, hvad der kommer i opdateringerne. Og Men. så er der Ja. Skal vi. et rum herovre. Okay. Okay. Der kan vi, her der kan vi godt komme. Staff only. Det er her, Det hvor var vi. faktisk et, jeg selv prøvede at dekorere. Ja. Der kan jeg godt forstå, der siger Tia til dig, det er fint nok, Tobias, du gerne vil dekorere noget selv. Du kan dekorere vaskerummet. Ja. Ej, jeg kigger lige ind i her. Åh, det var noget større rum, det her. Hold da op. Prøv at se, der står der kopper og en tekande, og mega fedt. Altså seriøst, så kunne jeg godt tænke mig, at hun lige var inde og pifte mit hus lidt op. Det kunne være cool. Men jeg kunne godt se, at det bliver lidt besværligt, når hun ikke har Discord. Det er ligesom om, vi løber rundt nu her, og der er store rum derinde også, de minder nok lidt om hinanden. Så herover, hvis du kan se det, så har vi sådan en svævebane. Så Ja. skal vi bruge sådan basic shapes, og så resize dem til, at så vi kunne lave de her svævebaner her. Okay, det var nok rigtigt, det du sagde. Jeg har ingen idé om basic shapes og resize. Du kunne lige så godt snakke. Du kunne lige så godt have sagt, ni hao, tjeng chong chao. Det falder minus af.
Men også det der med, at I har fået de der skyer der op i luften, altså, det er da også lidt cray-cray, er det ikke? Ja, altså, det er faktisk busker, der bare er malet hvide. Men det der med at få den idé, altså, hvorfor gider en gammel voksen mand som mig overhovedet være inde i Bloxburg og lave videoer herindefra? Ja, det er derfor, fordi jeg synes, det er simpelthen er fantastisk, hvor kreative folk kan være, og jeg synes, det er mega fedt at se, uanset hvor gammel man er. Det er derfor, jeg laver de her. Det er derfor, jeg har lavet så mange Bloxburg-videoer, som jeg har. Det er fordi, nogle gange, så ser jeg bare noget, der er bare, hvor jeg bare tænker, wow, okay, der fik jeg lige et chok der. Hvad skal vi have? Et babyrum? Ja. Det er fedt. Så kan man... der var også plads til de voksne. For jeg tænkte lige, hvis man har fået en baby, og man er på ferie, og man tænker, jeg gider sådan set ikke min baby, så afleverer den i det rum, og så er jeg selv i et andet rum. Yes, og så går vi ovenpå her, og så har vi VIP-rummet. Okay, det er mit rum. Ja. Okay, hvad var det der? Og det er sådan noget gardin. Ah, okay. Ja. Det er VIP-rummet. Okay, lad os se, hvad der er i VIP-rummet. Der er dobbelt, der er masser af senge her. Mm-hmm. Det er fint. Og hvis jeg var her på ferie med fru Svig, så kunne vi have hver sin seng, fordi når hun ligger og prutter, så vil der være længere over til min næse. Så det vil være fint. Fede billeder, meget jule. Det er julehotellet, det her. Det er jo godt. Det er helt sikkert julehotellet. Hvad har vi herinde? Og badeværelse. Med boblebad. Og der er faktisk også, hvis man nu har en baby med her, så kan man lige pusle. Der er puslebord der. Fedt. Nice. Det er så ikke så aktuelt for mig mere. Det er mange år siden, vi havde baby. Det er mange år siden, Magnus han var en baby. Selvom han nogle gange opfører sig lidt som sådan en. Nå, der er et værelse mere. Okay. Nå, det er måske her i virkeligheden, at jeg skal sove inde. Åh, nej. Så kan jeg sove herinde, fru Svig kan sove noget andet. Jeg har det store spejl. Det kan også være, det skal være omvendt. Men det ser cool ud. Så kan man lige åbne op her og kigge ud. Fedt vindue. Vi åbner altså lige, så der kommer lys ind. Og så her har og så man eget køkken. Og pomfritmaskinen og det hele. Frityre. Mm-hmm. Så man har sit eget køkken herinde. Fordi det er helt sikkert, hvis man har... booke VIP-rummet, så er man også typen, der selv står og laver mad. Ej, det er cool nok, men jeg tror ikke, hvis man har VIP, at man gider lave mad selv. Jeg tror, man går ud og spiser. Men det er et fedt rum. Og så har vi et juletræ her, fordi der, vi synes, der mangler noget her. Ja, og det ser også ret cool ud. Og så har man kontrol af kabelbanen, og den kommer selvfølgelig herop, fordi når man er VIP, så gider man ikke gå op alle de trapper, så man tager selvfølgelig lige kabelbanen hele vejen op her. Det er mega fedt. Det ser rigtig godt ud, Tobias. Det har jeg sagt mange gange nu. Er noget. Ja. Men jeg mener det. Det er fordi, jeg synes, det ser så fedt ud. Tænk at være, altså tænk, hvis man var her i virkeligheden, ikke? Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg kunne godt bo på det her hotel i virkeligheden. Det kunne være ret fedt. Når vi skal ned her, okay. Hvor mange penge var det, du har brugt på det? 1.068.000. Okay, det er alligevel også en slat. Der er brugt mange penge. Så herover så har vi spa. Der har vi spa-område. Fedest, mand! Hvor er det nice! Med juice! Så kan man lige få tage sig sådan et glas appelsinjuice her. Og så har vi lavet sådan nogle ledninger og sådan. Ja, det har I sørme også. Mm-hmm. Der er 10 ting herover alt, fordi at Tanja fra England, og hun elsker te. Ja, selvfølgelig går hun det. Så kan man sidde her og slappe af. Ja. Og så er der pool her. Og så er der den her, men man rammer sit hoved. Ja, det er ulempen, hvad jeg har dem indenfor. Og så er der sauna her, ser det ud til. Ja, så sauna lige her. Der kan man få varmen. Hvor er det fedt område, det her også. Det ser, og det igen, det er detaljerne. Så står der lige et par juice-ting her, og en te-ting, og altså... Ej, hvor er det hyggeligt. Det er mega fedt. Hvad står der her? Nå, åbningstiden selvfølgelig, der er lukket om søndagen. Om søndagen må man ikke gå i poolen, der skal man gå i kirke, nemlig. Okay, hvad har vi så herovre? Der kan man lege rensdyr. Kom ind og klap et rensdyr. Eller hvad? Yes, så kan man komme her. Friends and Dancer Beast. Der er navne på alle julemandsrensdyr. Hvad kan man her, siger du? Så kan man møde rensdyrene. Man kan møde rensdyrene, selvfølgelig. Kan man møde rensdyrene? Yes.
Det er sådan set det. Ah, det var sådan set Så. også, det er sådan set også rigeligt. Jeg er helt blæst bagover. Og så kan man lige sidde herinde. Ja, det virker selvfølgelig ikke, fordi det er bare, man tænk, hvis man kunne få den til at virke. Det ville så være virkelig awesome. Jamen, Tobias, det er jo helt fantastisk, hvad I, dig og Tiger Number 9 har lavet her. Det bliver jeg nødt til at sige. Vi er i gang med at lave en by lige nu. Okay. Den kommer sikkert på kanalen, når den er færdig på et eller andet tidspunkt. Den vil jeg glæde. Altså, jeg kan kun sige, at det bliver svært at overgå det her. Det kan jeg lige så godt sige. I sætter ligesom standarden sådan rimelig højt. Men Tobias, tusind tak, fordi jeg måtte få lov til at se det her helt fantastiske hotel slash oplevelsespark slash vi møder rensdyrpark. Og til dig, der kigger med derud, smad også det der like knap 1000 gange, hvis det er, du ligesom mig synes, det her det er noget af det vildeste, du har set i Bloxburg. Og ellers så vil jeg egentlig bare ønske alle sammen en rigtig fed dag. Pas nu godt på jer selv, og så ses vi. Hej! We'll be right back.